Hej kære hold, jeg håber at I har det rigtig dejligt alle sammen. Velkommen til min lille videopræsentation i L5 i Icing og Keen. Og ja, det handler jo om læse- og taleperception. Altså hvordan vi perciperer henholdsvis læse og tale, hvilke kognitive processer vi gør brug af. Jeg vil i det her mundtlige oplæg fokusere på, hvordan vi læser. Eftersom at det er et rimelig omfangsrigt kapitel, så vælger jeg bare at zoome ind på den her del af kapitlet. Så lad os gå hurtigt videre. Der er jo nogle forskellige forskelle i forhold til vores perception af det skrevne versus, altså det skrevne ord versus perception af tale. Og for det første så er det sværere at vurdere, hvornår et ord begynder og slutter, når vi perciperer tale, frem for når vi perciperer skriftsprog. Som der også står i Icing og Keen, så har man lavet et forsøg, hvor at man har klippet nogle enkelte ord ud af nogle italesatte sætninger. Og når man klipper de her enkelte ord ud og fjerner dem fra konteksten, så er det i de her forsøg, der er blevet lavet, som der bliver beskrevet i Icing og Keen af Lieberman, så er det kun halvdelen af ordene, der bliver genkendt. Så det må man sige er temmelig få. Så konteksten i tale er altså meget afgørende. Derimod, altså man kan sige, at det her det er et argument for, at tale, det er sværere at forstå end skrift, men omvendt, så ved tale har vi jo prosodic cues, og det er jo for eksempel stemmeleje, hvor meget tryk vi lægger på de enkelte ord, og timing osv. Og de her prosodic cues, de er jo med til at give mening, og de er med til at understrege, hvad det er, der menes med det, der siges. Og den fordel har vi jo ikke i skriftsprog. På samme måde, der har vi, som jeg har skrevet her, kun symboler til at understrege mening med, såsom udråbstegn, spørgsmålstegn osv. Og det er ikke lige så effektivt, eller det er det typisk ikke. Det er typisk ikke lige så effektivt som prosodic cues i forhold til at repræsentere mening. Så det er nogle af de forskelle, som der er blandt tale- og skriftsprog. Evidens for at tale perciperes ved hjælp af andre kognitive processer, end når vi perciperer skriftsprog, eller bare skrift, eller når vi bare læser. Kært ord har mange navne. Det er, at der ses en dobbelt situation. Og det vil jo sige, at for eksempel nogle hjerneskadede, de kan godt læse, men de kan ikke forstå tale. Og nogle hjerneskadede kan godt forstå tale, men de kan ikke læse. Så det vil sige, at de her at vi benytter forskellige kognitive processer, alt efter om vi perciperer tale eller vi perciperer skrift. Så det er jo også meget interessant. Evnen til at læse afhænger også af sproget. Det afhænger af, hvilket sprog vi taler. Engelsk har stor forskel i den måde, ordene staves på, altså deres ortografi, i forhold til den måde, ordene lyder på, fonologi. Og det gør jo, at børn i f.eks. England, de lærer at læse langsommere end børn i f.eks. Italien, hvor forskellen mellem ortografi og fonologi er mindre. Så sprog, som der har en overfladisk eller shallow ortografi, det er f.eks. italiensk og spansk. Det vil altså sige, at på italiensk og spansk, der, når man læser ordene, så lyder de på samme måde, som bogstaverne dikterer. Hvorimod at engelsk og eksempelvis fransk har en dyb ortografi. Det gør så, at også folk, som der er ordblinde, de har nemmere ved at læse i for eksempelvis Italien og andre lande. De er ikke lige så hæmmede, som de er for eksempel i de engelske lande, hvor der er større forskel på ortografien og fonologien. Evidens for, at fonologi er vigtigt for læsning, kan ses ved forskellige priming-eksperimenter. Man har f.eks. taget det engelske ord klip og vist det meget, meget hurtigt, således at bevidstheden ikke kan nå opfange ordet. Og klip er ikke et ord, der eksisterer på engelsk. Derefter så kan man se, at når man primer folk med det her ord klip, så bliver det fonologisk relaterede ord klip på engelsk opfanget hurtigere, når det bliver vist for forsøgspersoner, når man sammenligner med kontrolforsøg. Man har altså taget nogle ikke-relaterede ord og primet nogle ikke-relaterede ikke-ord med nogle reelle ord. Så det kunne være, at man havde
primet for eksempel, lad os sige, man tog klip og viste det hurtigere, end bevidstheden kunne opfange det, og man derefter tog ordet chair for eksempel, så vil chair ikke blive processeret hurtigere, men ordet klip vil blive processeret hurtigere, som i det her tilfælde. Det var måske lidt rodet forklaret, men jeg tror, det gav mening. Så hermed argumenterer man for, at fonologisk processering det foregår meget hurtigt og automatisk, eftersom at det kan foregå udenom bevidstheden. Her afslutningsvis vil jeg lige komme ind på nogle af de her modeller, vi har for, hvordan man læser nogle af de modeller, som der er blevet lavet i forhold til, hvordan man læser Dual Road Cascaded Model. Det er en en computational model for, hvordan læser vi, når vi for eksempel skal læse noget op, som der er, hvis vi skal læse noget skrift op og læse det højt, hvordan foregår det så for eksempel. Så vi har nogle printetord heroppe i toppen. Så har vi nogle visual feature units, så det vil altså bare sige, at vi har for eksempel nogle bogstaver på et papir, det som vi kan se, det er sådan nogle bogstaver på et papir, som vi kan se hernede. Så har vi sådan 2 ruter, som vi benytter os af, og ja, den figur, som vi har her, det er også den figur, der er i Ising og Keen. Det her, det er bare et billede, jeg har fået på internettet, der ser lidt anderledes ud, men det er den samme figur, som I kan se, hvis I kigger i bogen. Nå, men den ene rute, det er jo det her Grapheme Phoneme System. Så det vil sige, at vi for eksempel har nogle bogstaver, det kunne være det her bogstav letter, som vi omdanner til lyde. Så det kunne være, at vi har LE, der lyder som le, t, eller for eksempel LET, det lyder som let, og TR, det lyder som ter. Så vi kan udtale det let ter, når vi ligesom bruger vores fonologiske system. Så det er sådan den ene proces, som vi kan bruge af, og rent parallelt, så har vi jo så også den måde, som ordene staves på, og der har vi jo et indre leksikon over alle de ord, som vi har stødt på, som vi kender til, som vi samtidig benytter os af, når vi læser. Og det går så videre til det semantiske system, altså viden om ordets betydning, syntaks, grammatik osv., og det sender det så videre til det giver os så et fonologisk output, og vi kan så her til sidst sende det nederst, og vi kan dermed udtale ordene. Så vi har altså et input, hvor vi sådan rent aktivt prøver at dekode ordene ved hjælp af deres fonologi, og så har vi et andet system, hvor vi simpelthen bare har et indre leksikon for alle de ord, vi har stødt på, hvor vi genkender ordene med det samme. Og man kan se, at nogle personer de har problemer med rute 1, og andre personer har problemer med rute 2. Og det kan man se ved forskellige typer af ordblindhed, som der kan opstå for eksempel ved hjerneskader, som man også kan læse mere om i Ising og Keen. Så hvordan lærer man at læse? Jamen altså, når børn skal lære at læse, så er den måde, som de lærer det på, når de ikke har lært det før, det er, at de først lærer fonologien bag ord, så de lærer sådan, hvordan lyder, man lærer alfabetet for eksempel med A, B, C, D, E, F, G, og man lærer for eksempel, at B, E, det er B, det lyder som B, og K, E, det lyder som K, og så videre, så videre. Så de lærer at dekode fonologien, og så kan de derefter gå over til at omdanne de her bogstaver til lyde, som de kan omdanne til ord. Der har vi, kan man sige, en lidt anden vej. Når vi allerede har lært at læse, når vi har meget erfaring med at læse, jamen så er det, at vi, som beskrevet her før i Dual Road Cascade-modellen, så går vi direkte fra den måde, som ordet staves på, altså vi genkender ordet, og så får vi en mening ud af det, simpelthen fordi at vi har det her indre leksikon. Så ja, jeg vil egentlig have snakket lidt mere om den her trekantsmodel og uddybe den lidt længere, men jeg kan se, at oplægget her, det nærmer sig de 10 minutter, så jeg tror bare, at jeg vil stoppe med at forklare her, og sige, at det mest centrale er, at vi har altså 2 ruter. Det er sådan set det vigtigste ved de her forskellige læsemodeller. Vi har en leksikal rute, hvor at vi simpelthen benytter os af vores indre leksikon, og så har vi den fonologiske rute, hvor vi dekoder lyden af
de bogstaver, som vi kan se foran os. Og her har vi de 3 spørgsmål, som jeg tænker kunne være relevante at diskutere. Og det ene, det er, hvordan perciperes tale i forhold til perception af skrift? Hvilke forskellige kognitive processer gør sig gældende? Hvad gør, at nogle mennesker har svært ved at læse? Og er dual road cascade dual road cascaded modellen, der skulle så bare stå modellen, er det en god model for, hvordan læsning foregår? Så ja, det var mit e-video elektroniske sci-fi mundtlige format. Ha' det rigtig godt. Hej hej.